Hej, velkommen til den her video. I dag er jeg trådt ud i mit køkken, fordi i dag der skal vi lave noget mad. Og vi skal lave en af mine absolutte livretter. Vi skal nemlig lave det, som nogen kalder tortillas, mexicanske pandekager, madpandekager. Hjemme ved mig, der kalder vi dem tortillas. Så det er en tår kaffe og halvdelen af Mathias. Så tortillas. Tortillas. Det er det, vi kalder dem. Vi skal bruge en masse forskellige ting, og man kan jo egentlig selv lidt vælge, hvad man vil putte i. Jeg putter noget tomat, noget agurk, der er noget salat og noget oksekød og sådan noget, vi skal have i. Så jeg synes bare, vi skal komme i gang med at få snittet nogle grøntsager. Der er måske nogle kerneseere derude, der vil sidde og tænke, men Rasmus, du kan ikke tåle icebergsalat. Så hvad gør du med salat? Jeg gør simpelthen det, at jeg bruger spidskål i stedet for. Det er sådan en her, og der er mere smag i den end icebergsalat. Og så tror jeg faktisk også, måske det er lidt sundere, fordi icebergsalat det er 90% vand. Men vi er altså godt i gang med agurken her. Det skal bare være i sådan nogle tern her. Og så lige mens vi står her midt i tomaterne, så kan I jo gå ned i kommentarfeltet og skrive, hvad skal I skrive? I kan skrive jeres livret. Så kan det være, det er den, jeg laver næste gang. Så er der simpelthen grøntsager. Jeg valgte kun tre forskellige, agurk, tomat og salat. Fordi der skal også alt muligt andet i. Der skal kød i, der skal hjemmelavet guacamole i. Fordi hjemme ved os, eller ja, da jeg boede hjemme med mine forældre, der var jeg guacamole kongen. Det var altid mig, der lavede det. Fordi hvis jeg selv skal sige det, så er jeg faktisk rimelig god til at lave det. Og måden vi laver det på, der skal vi bruge en blender selvfølgelig. Vi skal have avocado, hvidløg, en god lækker creme fraiche. Og sidst men ikke mindst skal vi have peber og kan vi få den der salt. Det vi så gør, det er at vi tager avocadoen. Det her det er altså legendeopskriften. Det er verdens bedste guacamole vi skal tage at lave nu, ifølge mig. Vi tager avocadoen, vi skærer den over. Sådan der, så skal vi lige have stenen ud. Perfekt. Den gemmer vi, fordi hvis man skal have guacamolen i køleskabet, kan man putte stenen ned i skålen, så bliver den nemlig ikke brun ovenpå. Vi tager en ske, udhuler den her fuldstændig. Sådan. Op i blenderen, og det her det er jo bare til alt efter hvor mange man nu er, men fordi jeg kun er én, så tænker jeg, at vi bare tager én avocado. Så tager vi her et fed hvidløg, vi piller det lige, og det smider vi faktisk bare ned i blenderen, fordi den skal nok hakke det. Så tager vi noget creme fraiche. Jeg har ikke nogen præcise mål på, hvor meget der skal i. Nu har jeg bare lavet det så mange gange, så jeg fyrer bare lidt i, og så kan man altid smage det lidt til. Så skal vi selvfølgelig have lidt salt i, og igen, man smager bare sådan lidt til alt efter hvor meget man er til. Og lidt peber. Den fik lidt meget, men det gør heller ikke så meget. Sådan, så prøver vi at blende. Det er en elendig blender, det her. Vi er lige nødt til at hjælpe den lidt. Normalt vil jeg også bruge en stavblender, men det har jeg ikke rigtig her. Og det skal, altså, det skal blive sådan helt avocado-creme nærmest. Nu har jeg altså lige fyret det op i den her skål, fordi det skal som sagt være sådan helt lækker cremet. Og den der blender, den er åbenbart elendig. Nu lykkedes det nogenlunde. Nu skal vi lige prøve. Nu ved jeg godt, det er uhygienisk det her, men nu er det altså kun mig, der skal spise af det så. Smagen er meget god. Jeg tror måske faktisk skal lidt mere. Hvidløget, det er hvidløget der mangler. Det ligger her, det er lidt ulækkert. Det er så fordi det ikke kan blive blendet. Og det smider vi faktisk bare ned i blenderen, fordi den skal nok hakke det. Nå, så må vi prøve noget andet. Jeg har lige taget et nyt hvidløg, nu prøver jeg at hakke det så småt som muligt. Og så må vi se, om jeg ikke lige kan blande det i, fordi det skal der altså i. Nå, vi håber den er god. Jeg ved det ikke. Nu gik det lige lidt galt med den. Jeg er ellers, altså nu har jeg virkelig hypet det, jeg vil ikke være den bedste til det, men ikke lige i dag. Så er det blevet tid til kødet. Man kan selvfølgelig lave det uden, hvis man er vegetar og så videre. Det var højt. Men jeg er altså ikke vegetar. Jeg kan rigtig godt lide kød, så nu der fyrer vi op for noget oksekød. Jeg plejer nogle gange også at lave det med kylling, faktisk. Så en kylling i bryst. Det er virkelig også lækkert. Men nu der fyrer vi det dernede i. Og det er lige gået op for mig, at jeg har glemt at putte olie i, så nu gør vi lige sådan her. Super duper. Og så er det jo noget med lige at få brunet det her kød. Lige vende et par gange, hak det lidt. Og nu dukker linsen helt vildt. Og når så er kødet det er brunet, hvilket det er nu, så skal man putte noget spice mix i. Eller det kan man i hvert fald, hvis man har lyst. Det er bare sådan en sådan blandet taco mix, som man lige kan flot, som lige kan give kødet lidt mere smag. Og der fyrer vi bare det hele i. Og så er der faktisk ikke så mange steps tilbage. Nu skal vi have tortillasne ind i ovnen, og det er bare sådan noget 150 grader, lige 2 minutter. Hvis man har en mikroovn, så vil jeg foretrække at bruge det, men det har jeg ikke. Så vi smækker ham derind, så får han lige et par minutter der. Nu er der kun 2 steps tilbage, det er at vi skal samle den, han har sagt, og så skal vi spise den. Og det har jeg glædet mig til. Til at starte med, der vil jeg rigtig gerne have noget guacamole på. Og igen, man vælger jo selv, hvad der skal i, og jamen, hvad rækkefølgen er osv. Og den blev ikke helt, som jeg gerne ville have den, som sagt, men altså, sådan er det. Og så skal vi have nogle grøntsager i her.
salat, tomat og agurk, og så lidt oksekød her. Og kunsten med det her, det er, at man skal ikke fylde den alt for meget op, fordi så kan man ikke lukke den. Og det er noget pæs. Jeg har købt noget salsa, og jeg vælger altid den milde, fordi jeg synes, den stærke. Den er lidt for stærk. Og så har vi jo creme fraisen, fra vi lavede guacamole. Og kronen på værket, lidt revet ost. Sådan der. Mine damer og herrer, prøv lige at se den her. Den er god. Og den glæder jeg mig til at spise. Nu kommer den største udfordring, det er at folde dem her. Og nu kommer jeg så lige til at gøre det lidt der. Jeg vil råde jer til, folde den op fra bunden, sådan der. Og så folde siderne ind, sådan der. Så laver man ligesom sådan en lille blæ på den, det lyder lidt ulækkert. Og så kan man simpelthen spise den her, så fint. Og man er ikke særlig pæn, når man spiser dem. Men til gengæld, så smager det godt. Jeg må ikke snakke med smag i munden. Men der er simpelthen så mange smag i, fordi det er så mange forskellige ting. Og det er sådan helt frisk, man bliver mæt på en rar måde. Så fik vi også lavet min livret, skal jeg nok lige tykke om munden. Jeg håber, I synes, det var sjovt at se den her video. Nede i kommentarfeltet kan I som sagt skrive jeres livret. Så kan det være, jeg kommer til at lave det næste gang. Og så ses vi bare i min næste video. Husk at smide et like, husk at abonnere. Og tryk lige på klokken, hvis ikke du har gjort det. Så får du nemlig en besked, når jeg uploader en video. Så tak for, at I så med.